Morgenvloggen. Vi går lige noget mod Tornby. Dagen er ikke stået i nat. Han er mega knæven. Han bliver ikke snakket. Det der sker, det er, at vi har ventet nu. Hvad siger vi, klokken er? Vi har nok ventet omkring 6-7 timer ud af de 16 timer, som vi skal vente i København. Som sikkert vi morgen med. Vi tænker nok nogle rundstykker. Jeg ved ikke lige helt endnu, hvad planen er. Jeg tænker, at vi finder ud af. Det er egentlig ikke det, vi kan her. Så den bliver on me den her morgen, som man siger. Det er rimelig koldt. Jeg har taget shorts på. Jeg er lige ved at være så gode. Så ja. Der er fandme varmt dernede. Der er fandme koldt her. Det er stadig. Jeg har sovet 3 timer i nat. Goddag.